Jeg hedder Daniel Rugholm. Jeg er medlem af Folketinget og spidskandidat for Det Konservative Folkeparti i Nordjylland. Jeg har også æren af at være viceborgmester i Hjørring Kommune. Mine mange års erfaring i lokalpolitik og det nordjyske erhvervsliv giver et unikt udgangspunkt for at skabe udvikling. Jeg kender både vores udfordringer, men så sandelig også vores mange muligheder. Jeg brænder for Nordjylland, og jeg ønsker at skabe udvikling og vækst i hele vores landsdel. Mit fokus er mennesker først. Dine børn skal have de bedste muligheder i livet. Desværre ser vi, at mange forlader folkeskolen uden basale færdigheder. Jeg vil styrke fagligheden i vores folkeskoler og sikre, at alle børn får de bedste forudsætninger i livet. Ingen skal tvinges i lektiecaféer eller heldagsskole, men børn skal have tid til at udvikle egne interesser og være sammen med familien. Vi skal værne om vores nordjyske uddannelsesinstitutioner. De er med til at fastholde og tiltrække unge, men kun hvis rammerne og fagligheden er i top. Der skal være muligheder for både mekanikeren og lægen i vores landsdel. Jeg vil skabe de bedste uddannelser for alle i Nordjylland. Dine ambitioner og hårde arbejde skal belønnes, ikke beskattes. Hver måned afleverer du næsten halvdelen af din løn til staten. Det er ikke rimeligt. Jeg vil sænke skatten på arbejde for alle. Den stigende bureaukratiske byrde og lovjungle gør det svært for vores virksomheder at skabe vækst og udvikling. Mange vælger at flytte deres forretning til andre lande, hvor kravene er færre, skatterne er lavere og reglerne mere smidige. Jeg vil styrke virksomhedernes konkurrenceevne, så vi kan fastholde og tiltrække arbejdspladser til Nordjylland. Jeg vil gøre det nemmere at være selvstændig og hjælpe flere iværksættere i gang. De skaber Danmarks velfærd. Din familie skal kunne leve i fred, uden frygt for indbrud, tyveri eller overgreb. Hver dag oplever mere end 100 familier et indbrud i deres hjem. Det skal stoppes. Du skal vide, at politiet har mulighed for at reagere, når du ringer. Derfor vil jeg ansætte flere betjente. Jeg vil sikre, at de kriminelle bliver straffet hårdere og hurtigere, og at de udenlandske kriminelle sendes direkte hjem til afsoning i deres hjemland. At sætte mennesker først handler for mig om at skabe flere muligheder og større tryghed for dig og din familie. Det er et opgør med kassetænkning og systemtyranni, for jeg har respekt for, og jeg har tiltro til dig som menneske. Du kan følge mig og deltage i debatten på de sociale medier. Mennesker først. Nordjylland først.